Jeg tror, lederskab kommer i mange nuancer. Jeg tror, lederskab og godt lederskab kan være meget forskelligt. Men det bliver først rigtig godt, hvis du er autentisk, og du ved, hvem du er og hvad du tror på. Og så får det koblet og matchet med et sted, hvor man sætter pris på den ting. Og så det match mellem værdier, det er det, der giver magien. Grunden til, at vi gør det, det er selvfølgelig, at vi gerne vil have endnu dygtigere og endnu bedre ledere. Fordi vi ved, at det har en afsmittende effekt på vores medarbejdere i form af en højere trivsel. Og det har også den sideeffekt, jo netop det, vi går på arbejde for hver dag, det er at skabe endnu bedre kundeoplevelser. Er der nogen lighed mellem at være leder i en fodboldklub og så i en bank, tror du? Ja, det tror jeg meget det samme. Der er selvfølgelig nogle forskelle, 100, det er helt sikkert. Men som grundlæggende, når det handler om ledelse af mennesker, der tror jeg, det handler om at skabe sammenhæng mellem mennesker og få den enkelte til at føle, at man kan blive dygtigere, men også det at skabe lim mellem mennesker, sådan så at man kan angribe verden sammen. Jamen det, hvor jeg føler, jeg har rykket mig allermest ind i forhold til mit selvværd i den rolle, jeg står i. Jeg har fået defineret, hvor er jeg henne. Jeg har fået synliggjort, hvad vil jeg være for en leder. Og mine kollegaer ser endnu mere, at jeg træder i karakter. Og er en leder i filialen, og ikke bare på rådgiverniveau, som jeg nok havde lidt større tilbøjelighed til at være før i tiden. Jamen, vi er blevet udfordret. Vi er blevet inspireret. Men samtidig har det været så virkelighedsnært, at vi faktisk bare kan gå hjem og gøre det. Jeg er blevet udfordret på det menneskelige plan. Også på det faglige. Jeg har lært at blive endnu mere nysgerrig. Og har også lært, at mit verdensbillede ikke nødvendigvis er det samme verdensbillede, alle har. God ledelse, det betyder meget for banken, og for at skabe gode resultater, og for at få glade medarbejdere og sådan noget. Så det der med, at der er blevet meget fokus på ledelse og udvikling også, og sådan noget, det har været spændende at være med til. Kan du huske, at du selv skulle træde i karakter som en ny leder for snart 20 år siden? Ja, det står lidt svagt. Jeg har altid været drevet af nye ting, og jeg ikke har været bange for at stå på dybt vand, og det tror jeg også er en besked. Altså, det kaster sig ud i tingene, og så samtidig være enormt reflekterende. Altså hele tiden forsøge, hvad har virket, hvad har ikke virket, var jeg nu mig selv der, kan jeg få mig selv med der, og hvor er dine grænser for dit eget lederskab, og læse en masse, og tale med en masse osv. Så jeg kan godt huske en hel del ting, men det har været sådan en løbende proces.